Vi er i stallen, der hvor vi bruger masser af vores timer. Så Jessica, hun er ude at ride på Alenz. Det går meget stille og roligt, hva'? Nej, der skal ske noget. Så er vi i stallen igen. Vi er lige ved at måle lidt ud. Og her står... Ja, og så er der en lille tæt på næsen. Står Alenzi. Hej. Jeg går lige på toilettet. Alenzi. Alenzi. Det var en dag i familien Hald Sørensens liv. Hesteliv er det blevet til. Mange af vores dage ser ud som dem her, hvor vi skal ud i stallen og passe hestene. Ja. Eller hestene. Hesten. Og jeg ved, I skal klikke hernede. Alenzi. Som er Jessicas hest, men vi andre vi er lige så meget inddraget i det. Men subscribe, like, skriv en kommentar, hvis I har lyst til det. Ja, og hvis jeg vil bare lige hurtigt sige en ting. Og med at I subscriber virkelig. Du afbrød mig, Vika. Okay, den ting, jeg vil sige, det er, husk at børste jer tænder rigtig godt. Ja, tror du, der har været kursus i tandlæge, skulle man tro i dag. Men tak for i dag. Vi ses ved. Hej hej. Hej.